Lad os se på regnestykket 1 plus 2 gange 3. Vi kunne jo vælge at lægge 1 og 2 sammen først. Det giver 3. Og så gange resultatet med 3. Og få 9. Det var jo en mulighed. Men det kunne jo også være, at det var meningen, at vi skulle gange 2 og 3 først. Det giver 6. Og så lægge 1 til. Det giver 7. Så hvad er det nu det rigtige resultat? Er det 7 eller er det 9? Vi er nødt til at kende reglerne for, i hvilken rækkefølge regneoperationerne skal udføres. Det er det, vi kalder regnearternes hierarki eller regnearternes rækkefølge. Og det svarer sådan set lidt til at kende de grammatiske regler i sprogfagene. Vi kan se her på regnearternes hierarki, at man skal først gange og derefter lægge til. Og det vil jo sige, at det rigtige resultat er 7. Så jeg visker lige det forkert ud her. Men hvad nu, hvis man egentlig gerne ville lave regnestykket først, lægge 1 og 2 sammen og så gange med 3? Hvordan skulle det så skrives? Ja, så måtte man bruge parenteser. Fordi parenteser er allerøverst i regnehierarkiet. Det betyder, at det, der står i en parentes, skal regnes ud først. Så vi kunne altså skrive 1 plus 2 inde i en parentes, og så gange 3. Fordi så skulle vi starte med at gange, med at lægge 1 og 2 sammen. Det giver 3, og så gange med 3. Og det giver så 9. Så parenteser er allerøverst i regnehierarkiet. Og dernæst kommer potensopløftning og roduddragning. Så kommer gange og division, og så kommer plus og minus. Lad os se på et andet eksempel. 2 gange 3 i anden minus 8. Og her skal vi jo så se på, hvad ligger øverst i hierarkiet. Og det gør faktisk potensen her. 3 i anden, det betyder jo 3 gange 3. 3 gange med sig selv 2 gange. Det er en potens, så den ligger jo øverst, eller den ligger over gange og minus i hierarkiet, så den skal vi regne ud først. Så vi har altså 2 gange, og så 3 i anden. Det er 3 gange 3, det er 9 minus 8. Så har vi gange og minus, og gange ligger over minus i hierarkiet, så derfor så skal vi gange, før vi trækker fra. Så 2 gange 9, det er 18, og så minus 8. Så det giver 10. I det her eksempel har vi en brøk. 10 plus 5 divideret med 3. Så det er altså division, og det er plus. Og vi kan jo se, at division ligger højere i hierarkiet end addition, end plus. Men i det her tilfælde skal man være lidt forsigtig, fordi der er faktisk en usynlig parentes. Så vi har faktisk en parentes, selvom den ikke er skrevet, så er den usynlig her rundt om 10 og 5. Og hvordan kan man nu se en usynlig parentes? Det kan man se, fordi 10 plus 5, de står begge to i tælleren. Altså, de står over brøkstregen. Og så skal vi jo starte med at regne dem ud. Så 10 plus 5, det er 15. Og så divideret med 3. Så det giver 5. Så pointen er her, at der er til er nogle usynlige tegn, som man skal huske. Det sidste eksempel, jeg vil gennemgå, det handler om minus 3 i anden, med og uden parentes. Lad os starte med uden parentes. Så har vi minus, og vi har i anden. Det vil sige, at vi har en potens, og vi har minus. Og potensen går jo forud for minus, så vi skal altså allerførst regne ud, hvad er 3 i anden. 3 i anden, det er 9. Og så kommer minuset på bagefter. Så her giver det altså minus 9. Hvis nu der er en parentes med, hvad betyder det så? Ja, så står der faktisk, at det er minus 3, der skal ganges med sig selv 2 gange. Det kan jeg lige skrive op her. Minus 3 gange minus 3. Hvor det heroppe, der var det jo 3, der blev ganget med sig selv 2 gange, altså 3 gange 3. Minus gange minus, det giver plus. Så det er faktisk plus 9
skrive det. Men vi plejer ikke at skrive plus 9, vi plejer bare at skrive 9, fordi plus er underforstået. Så man kan se, at parentesen har altså en vældig betydning. Minus 3 i anden uden parentesen, det er minus 9. Og minus 3 i anden med parentes, det giver 9.